Sofie, 4-0 på udebane mod Thisted i aften. Et generelt svært sted altid at spille, og du scorer endda 2 mål. Det var vel en meget god kønt fredag aften, det her? Jo, som du selv siger, så er det altid svært at spille her på Thisted. De kommer altid med alt, de har, og ja, de er bare svært at spille mod tit. Men jeg formår at score 2 mål i dag. Det er jo altid mega fedt. Du er jo gammel angriber, men er blevet omskolet til midtbanen, så var det nogle af de her gamle angrebsgener, der lige pludselig voksede op i det igen, så du laver 2 mål der? Jamen det var det da 100%. Ej, jeg ved ikke. Chancen bød sig, så ja, fik jeg skudt den ind. Det er altid fedt, som du selv siger, så det er ikke hver dag, det sker længere. Så ja, fedt. Starten på kampen i dag, hvordan så du den? De første sådan 20-25 minutter, der virkede lidt som om, at bolden var på den forkerte halvdel, hvis I ser det med overspoiler. Jo, det er nok ret i sådan, ja, men som jeg nævnte lige før, så det er altid svært at komme herop. De kommer altså bare med, ja, fuld fart i pres, og ja, kommer med alt de har. Så jeg tror ikke, at vi er undervurderet dem eller noget. Jeg tror bare, at vi måske lige skal op på tæerne og være klar.